Velkommen til valgdebat her på Fox & Hounds. Vi har besøg af fire politikere og et dejligt engageret publikum, er jeg helt sikker på. Det er i hvert fald fuld hus. Vi håber, det bliver en rigtig god debat, og hvor de snakker meget præcist, og det er overbevist, som de gør. De siger, at det er sådan, det skal være, og ikke andet. Vi hopper ud i det første emne, erhvervsforhold, herunder arbejdsmarked, pensionsalder og skattesystem. Og vi har en, der gerne vil stille et spørgsmål derovre. Svend Aarbeck fra Nordborg. Der tales jo så meget om udkantsdanmark, såkaldt udkantsdanmark. Og I vil alle vil gerne brede jer ud. Nu er I desværre er I jo ikke i Folketinget nogen af jer, men og de tre får måske ikke lov til at køre det igennem. Men hvad vil I gøre for at styrke blandt andet Syd- og Sønderjylland? Det kunne være med en bro eller noget andet, arbejdsplads eller hvad ved jeg. Men jeg er lidt bange for, at de tre til venstre der ikke helt får lov til at få et ord indført, når I først, hvis I kommer ind. Men hvad vil I gøre for Syd- og Sønderjylland? Hvem vil lægge ud? Det var hurtigst. Jamen først og fremmest, så synes jeg, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi sikrer, at vi har nogle uddannelsesinstitutioner her i Syd- og Sønderjylland, som kan bære det. Så når vi har nogle unge, der flytter hertil eller tager uddannelse her, så har de også så har de et godt grundlag for at komme ind på et godt og stabilt arbejdsmarked. Og så skal vi selvfølgelig også sikre, at de erhvervsvirksomheder, der er i Syd- og Sønderjylland, de går forrest i en bæredygtig udvikling. Så det kan være et brand, som vi får hernede i Syd- og Sønderjylland. Ja. Hvem var det næste, du vil sige noget? Det ved vi kan bare gå rent langs. Det gør vi den her gang, så. Jamen selvfølgelig skal vi have en bro til Fyn. Vi skal have en motorvej til Vestdanmark, til Tønder. Vi skal have det med. Vi er et hernede i Sønderjylland, fordi at vi er for Sønderjylland. For vi er sønderjyder. Og erhvervsklima, ja, det skal selvfølgelig være i top. Fordi at det kan ikke nytte at dynge det til i afgifter og skatter, som nogle kan måske få idéer til. Det skal være attraktivt at have en virksomhed, så har man også nogle arbejdspladser, så har man det godt, og så får vi velfærdskagen til at blive større. Jeg mener jo helt klart, at uddannelse, som Nina også nævner, at det er en af de rigtig vigtige ting, hvor vi kan se at lige på IT, ikke også, der er VUC ved at lukke rundt omkring i det sønderjyske her. Og det er jo en katastrofe, når man tænker på, at erhvervslivet de efterspørger arbejdskraft. Så det er jo allerhøjeste grad en af de ting, hvor vi skal, og erhvervsuddannelserne, vi ser, hvordan de her 2% omprioriteringsbidrag, som skolerne skal spare hver eneste måned eller år også, at de går ud over lærerkræfter osv., for nu er der ikke mere tilbage at skære i. Nu er man det ender så skære i lærerkræfterne, dem der skal uddanne vores unge mennesker, så det i sig selv er også en del. Og vi bor jo langs med Vadehavet, nogle af os, og det betyder også, at vi kan jo se, at der er nogle kyststrækninger, hvor vi mangler os at gøre nogle helt konkrete ting. Hvordan skal vi sikre, at de og dæmningerne, de kan holde til de klimaforandringer, som vi står overfor, der skal virkelig gøres noget. Så derfor holder vi på Socialdemokratiet på, at der skal være en kystsikringsfond også. Ja. Det allerbedste, man kan gøre for dansk erhvervsliv og for sikring af danske arbejdspladser, det er jo selvfølgelig at sørge for, at der er færre love, enklere regler, lavere skatter og færre afgifter. Det er en forudsætning for at skabe vækst og velstand i Danmark. Når vi taler lokalt her i Syd- og Sønderjylland, jamen så er det afgørende, at der bliver investeret i infrastruktur. Og jeg er fuldstændig enig med Venstre i, at vi vil meget gerne have investeret i en bro herfra til Fyn. Vi vil også meget gerne have investeret i, at motorvejen E45 bliver udvidet til tre spor hele vejen ned til Tyskland. Så massive infrastrukturinvesteringer, og så lavere skatter og afgifter og mindre byråkrati. Ja, Mogens? Jamen, min ægtefælle er sygeplejerske, og hun bruger 30% af sin tid på at dokumentere og skrive ned og så videre. Og det er for mig, det er gået for meget byråkrati i det. Vi skal optimere det, og der kan vi få 1000 nye sygeplejersker, vil jeg hastigt tro, i arbejde med det, hvad det handler om, nemlig at være en varm hånd, i stedet for at være en byråkratisk hånd på ryggen. Ja, Pernille. Jamen, der er ingen tvivl om, altså når vi taler byråkrati, og særligt for sygeplejerskerne, så ved vi jo, at cirka en tredjedel af den tid, som sygeplejerskerne bruger på at dokumentere, det er fuldstændig nyttesløs dokumentation. Det svarer til cirka 3.000 fuldtidsstillinger om året, der bliver spildt
ikke på dokumentation generelt, men på den del af dokumentationen, som sygeplejerskerne selv vurderer, at det her det er fuldstændig spild af tid. Så før man overhovedet går ud i, hvor skal vi bruge flere penge, som jo typisk er venstrefløjens svar, jamen så synes jeg, at vi skal se på, hvordan er det, at vi bruger de penge, der bliver brugt i den offentlige sektor. Og der er ingen tvivl om for mig, at når man igennem årtier har skabt centraliserende reformer, som jo har betydet, at der er langt flere, der sidder bag skrivebordene i dag, og langt færre derude og leverer kerneydelser, jamen så får det konsekvenser, både for de mennesker, der skal levere den offentlige service, men også for alle os borgere og pårørende, som oplever, at dem, der skal arbejde og være sammen med dem, som enten vores ældre eller syge patienter på sygehusene, at de bare løber meget stærkere. Det er også derfor... Lige Lene først, og så dig. Vi bliver simpelthen bare også nødt til at anerkende, at vores offentlige system, det er altså også det, der er roden i mange menneskers hverdag. Og det er også det, der er bærende, hvis man bliver syg, hvis man bliver gammel. Når man bliver gammel, hedder det nok. Eller hvis man mister sit arbejde. Så det bliver vi simpelthen nødt til at værne om. Og det der med, at der er nedskæringer i det offentlige hele tiden, det er simpelthen ikke noget, der vi kan bruge til noget. Det var lige en kort. Ja, prøv at høre, vi lever altså i landet med verdens eller OECD's næsthøjeste skattetryk, med en massivt stor offentlig sektor. Og når man taler om, at man gerne vil fjerne noget af alt det overflødige, som er kommet til de sidste mange, mange år, alt det, der gør, at vi ikke får den service, vi skal have, fordi de mennesker, der skal levere kerneydelser, de bruger mere tid på at servicere politikere, mellemledere og djøffere, end de bruger på at servicere borgerne. Jamen så er det da oplagt, at lad os få fjernet det lag, og så er der en masse akademikere og djøffere, som kan frigives til gode jobs i den private sektor, hvor vi jo kan få skabt den vækst og velstand, der skal til, for at vi også fremover kan være et velstående land, som har råd til offentlig service på et rigtig højt niveau. Så lige hen i os alene. Nu er det jo sådan, at vi lige præcis i Socialdemokratiet netop siger, at vi skal gå ind og så forenkle tingene. Og der er ingen tvivl om andet, at netop med sygeplejersken alt den tid, vi bruger på dokumentation og læger det samme. Vi har i HK har der blevet lavet en undersøgelse, der viser, at læger blandt andet, hvis der er så, man bruger den tid, som de tidligere har brugt, og omkonventerer det lægesekretærarbejde, så kan man rent faktisk frigøre 300 års værk. Og det er imodhen billigere at have en HK-lægesekretær, end det er at have en overlæge gående og så dokumentere og så bruge tid på administrative opgaver. Så vi går jo hele tiden ind i Socialdemokratiet og siger, at vi skal ind og så kigge på regelforenklinger, og vi er kommet med udspil, så der kan man helt tydeligt se, hvad er det, de udspil, de går ud på. Så det bliver vi simpelthen nødt til at kigge på. Det er lige Lene og Mogens, så tager vi spørgsmålet, så får du lov at svare først, Pernille. Jeg er socialrådgiver. Jeg arbejder hernede. Jeg kommer rundt til mennesker, der ikke har ret mange ressourcer, og jeg hjælper børn og deres familier. Når jeg kommer rundt i vores områder, Åbenrå er det, så det er jo det, jeg snakker ud fra lige nu, det er, jeg ser skolelukninger, jeg ser institutionslukninger, jeg ser en børnehaver, hvor pædagogerne de simpelthen har alt for mange børn at have ansvaret for. Så kan det godt være, at vi har det største skattetryk i verden, men det synes jeg ikke, det er rimeligt. Jeg synes ikke, det er rimeligt, at de udsatte børn, som jeg kommer ud til, at de skal have en barndom, hvor der ikke er en folkeskole, som de kan gå i, og deres rige kammerater måske kan sætte dem i privatskole. Det synes jeg simpelthen ikke, det er rimeligt. Jeg vil gerne betale lidt mere skat for at sikre, at min datter kunne gå i en offentlig institution. Det kan hun ikke, der hvor hun bor, eller der hvor vi bor. Den er blevet lukket, fordi der ikke var børn nok. Jeg skal lige høre dig en ting. Du siger, at du vil ikke gå i privatskole, og Enhedslisten har ikke selv børn i privatskoler. Det er meget muligt. Altså min datter er en privat børnehave, men det er fordi, jeg er nødt til at have hende i en privat institution, fordi den offentlige institution, der var derude, den er simpelthen lukket. Ja. Vi skal bare lige tilbage til fakta, og det er, at det er aldrig blevet brugt så mange milliarder i det offentlige som nu. Og den der med, at jamen, vi skal skære ned med 2%, eller optimere 2%, det skal resten af samfundet også. Det har det offentlige også skullet. Men man har rigeligt at gøre med al den dokumentation, fordi at dem, hvor det er rige og fattige, det ved jeg ikke, om det er nogen, der er rige og fattige i Danmark i den forstand. Det er egentlig sådan, at det er 40.000 familier, der er kommet i arbejde, hvor man ikke er løn, eller er blevet lønmodtager, og ikke er overførselsindkomst. Og disse børn, de er jo kommet til at se på en mor og far, der nu har et job, og det er vigtigt. Vi tager lige et spørgsmål med, så kan du bare fortsætte det fra, at du får lov at starte, så er det dig bagefter. Ja, mit navn er Anders Brandt. Jeg er fra Enhedslisten. Og jeg vil jo sådan sige, at Socialdemokratiet og især Venstre har jo haft magten i lang tid, så de har jo haft en rig mulighed for at løse de problemer, de lige har skitseret. Så det undrer mig lidt, at det er nogen, der kommer frem. Men det, jeg gerne vil spørge om, det er, vi har vores dejlige universitet her i byen, ikke?
Vil I være med til, at vi får flere uddannelser lagt ud, sådan at vi får flere uddannelser på Alcyon? Og en af dem, jeg kunne godt foreslå, det er i forbindelse med den der ingeniøruddannelse, som er kommunen, der har været med til at betale, ikke staten, men kommunen. Kan vi så få lagt en, for eksempel en fysiklæreruddannelse sammen med den der ingeniøruddannelse? Kan vi få flere uddannelser lagt på Alcyon? Jeg synes faktisk, at uddannelsesområdet lige præcis her er et klokkeklart eksempel på, hvad der sker, når politikerne fører sognerådspolitik. Fordi vi har en række produktionsvirksomheder rundt omkring i Syd- og Sønderjylland, som har vanvittigt brug for dem, der bliver uddannet her. Og når de ikke bliver, når der ikke bliver investeret her fra Folketingets side, så er det jo højst sandsynligt, fordi der sad nogen i Odense, som gerne ville, hvad skal man sige, genvælges i deres valgkreds, og som så fik flyttet. Jamen det vil jeg sige, det er, når man ikke lægger, nej ikke det du foreslår, men når man ikke lægger uddannelsesinstitutionerne der, hvor de virksomheder, som skal overtage medarbejderne bagefter, ligger og er og efterspørger dem, jamen så skaber man nogle problemer, fordi når de uddannelser ligger i Odense eller på Fyn i dag, og med, eller produktionsvirksomhederne ligger i Syd- og Sønderjylland, så er det klart, at når man er færdig med sin uddannelse, så har man måske slået rødder, man har stiftet familie, og så er det rigtig svært at rykke familien herover. Så lad os, jeg er fuldstændig enig med dig i, lad os sørge for, at der kommer flere uddannelser derud, hvor produktionsvirksomhederne efterspørger dem, for eksempel her i Syd- og Sønderjylland, uagtet hvor vi er opstillet. Og det, altså, der må jeg bare sige, det bliver man nødt til. Nu står vi her i Syd- og Sønderjylland, og det bliver så altså nemt at sige, at så skal de her til. Men jeg ville have samme holdning, hvis der var, fisker eller andre erhverv i Nordjylland, som efterspurgte særlige uddannelser deroppe. Nu skal man lige tænke på, ikke også, at alt det her med, at uddannelserne lige stille og roligt bliver lukket ned, det er jo på grund af, at der er mange på de unge mennesker. Og den centralisering, der er sket igennem de sidste mange år, i kraft af først, at kommunerne de blev lagt sammen, og så blev der amterne, de forsvandt, og så stille og roligt, så laver man regioner. Så på den måde, den centralisering, der er sket igennem lang, lang tid, den mærker vi jo virkelig, virkelig effekten af nu. Vi står i den grad, og så mangler de offentlige arbejdspladser, som var til stede før. Kommunen, ikke også? Vi mangler den kommunale foged, som gik ud og indkrævede skatter, så vi sørger for, at vores skattebetaling, den kom i hus. Hvad sker der i dag? Det er lagt ind centralt ind til staten med det resultat, ja, det kender vi selv, 116 milliarder skylder vi alle sammen til sammen den statskassen. De 116 milliarder, det er godt nok mange sygeplejersker og læger, vi kunne få for de penge. Så hvis systemet bare havde fungeret, og man havde sørget for at ikke at centralisere, men beholde det, så havde det set meget anderledes ud, mange ting. Men det må vi lave om på. Jeg har lige et spørgsmål deroverfra. Jeg hedder Marie Buch, og jeg er medlem af Nye Borgerlige, og jeg vil spørge Enhedslisten. Er der nogen? Lidt højere, tak. Undskyld. Jeg hedder Anne-Marie Buch, og jeg er medlem af Nye Borgerlige. Jeg vil spørge Enhedslisten. Er der nogen øvre grænse for, hvor meget vi skal betale i skat? Det vil jeg ikke sætte et tal på her. Jeg ved bare, at jeg vil med glæde betale lidt mere i skat for at få alle de 56.000 børn, der lever i fattigdom lige nu, til at komme med ind på banen sammen med os andre. Hvor meget mere? Det vil jeg, jamen, det kan jeg jo ikke sætte tal på her. Skal vi betale for at gå på arbejde? Vi tager at vide. Jeg synes faktisk, det er et enormt relevant spørgsmål, og særligt fordi, når man samtidig er fortaler for en udlændingepolitik, vi skal huske på, at de her mange, som I nu kalder fattige børn, der er en meget stor andel af dem, som er ikke-vestlige indvandrere, børn af ikke-vestlige indvandrere, som I selv har lukket ind og har ønsket at lukke ind og bakket op om en udlændingepolitik, som er helt anderledes end, end det, vi står for i hvert fald. Og når vi ved, at så stor en andel er ikke-vestlige indvandrere, og man samtidig fortsat vil lukke mennesker ind. Når vi ved, at der er en stor andel også af dem, som er, som I kalder fattige børn, som er børn af forældre på SU, så må jeg jo bare spørge mig, hvor går grænsen? Altså, jeg synes, det er et enormt relevant spørgsmål. Hvor går grænsen for, hvor mange mennesker, der skal lukkes ind i vores land, og hvor mange flere, vi skal betale for? Hvor går grænsen? Måns? Jamen, altså, det er en skrue uden ende. Når vi bare skal betale lidt mere, så er alle problemer løst. Sådan fungerer mennesket ikke. Mennesket fungerer, når det kan lønne sig, og man har en gulerod i stedet for en pisk. Og pisk, det er skat. Og selvfølgelig får vi mange gode ydelser for skatten, og jeg vil også gerne kunne komme til sygehuset og køre på bil eller i bil og en vej og skole og alt. Det er fint nok, men vi er nødt til at sige, jamen det må jo stoppe et sted, og da pengene har det nu bedst i
ja, menneskets lomme, og ikke i statens forvaltning, for det er, at så er det nogle andre, der mener noget godt for os. Og det er ikke altid, og det er ikke altid det, at det er sådan. Det kommer fra hjertet. Ja, det er, I siger alle sammen ikke også, at vi skal ikke betale ned i skat, men det behøver vi jo heller ikke. Vi skal bare have det skattevæsen til at fungere. Det betyder, at de 116 milliarder, hvis vi fik dem hjem, plus alle de penge, der er røgnet ud i skattely, det der blev bedraget for, ikke også 12,1 eller andet milliarder, som man nu finder ud af, at huha, det tal det er nok meget højere, når man begynder at kigge tilbage. Banker, der laver hvidvask og alle de ting. Hvis systemet havde fungeret, så havde vi jo ikke stået i situationen i dag. Så havde vi haft børnehaver og pædagoger der. Vi havde ikke haft nødvendigt, at skolerne de skulle skære ned. Så den vej rundt. Vi behøver ikke at betale mere skat. Vi skal bare have det til at fungere, som vi allerede har, og så krasse de penge hjem. Det kan ikke nytte noget, at vi nu igen eftergiver skat til topskatteydere, som der lige er sket fra regeringens side af, hvor man har eftergivet skat til 12.000 topskatteydere. Det er bare ikke i orden. 12 millioner. Hvad kunne man ikke have fået for de penge? Og de er der råd til at betale. Måns? Jamen, nu har dig og mig jo ikke trykket på en ja- eller nej-knap i Folketinget. Det kommer vi nok til, forhåbentlig. Og så er det jo lige det der med, at det er jo Socialdemokratiet, det også har været med til at centralisere skattevæsenet. Men det er ikke været en succes. Det skal er, vi have om. Det er Anders Fogh, der startede. Ja, ja, og I var med. Og så er vi færdige med det. 2004. Og så er vi færdige med det. Og med den erkendelse, at det har vi ikke trykket på knappen, så kan vi også roligt sige, at den knap, den var ikke godt trykket af dem, det var det. Det er har erkendt. Vi også erkendt i Socialdemokratiet. Skatte... Jeg ved ikke, hvor meget jeg er erkendt i Venstre. Så en af gangen. Så skattefoden tilbage i overført forstand, mere lokalt osv. For min skyld, gerne. For det, hvad vi har, det har ikke været godt nok. Det har ikke virket. Vi skal have noget, det virker igen, og det er lokal forankring. Linde? Altså, jeg er fuldstændig enig i, at der er simpelthen ikke grundlag for, at topskattelettelser, det skal finde sted. Og så vil jeg også bare sige, der er jo heller ingen grund til, at de tech-giganter, der er på dansk jord lige nu, de ikke betaler en del af den skat, når de er i Danmark. Så det tænker jeg også, det vil jo også være en indtægtsmulighed. Ja, hej. Emil Mathisen fra Padborg. Jeg vil gerne høre især venstrefløjen af, hvordan man mener, at danske landmænd de skal overleve de her miljørestriktioner, der er. De her regler, hvor mange pesticider de må bruge. Når det er, at man altså har konkurrenter på den tyske side af grænsen, der ikke har lige så mange restriktioner. Tak. Ja, nu er det lige dig, der fik svaret. Det er så fint. Nu tager vi lige det fra en anden. Jamen, afgifter er og bliver gift for samfund. Det er gulerod. Det er belønning, man skal til, når man skal nå nogle mål som erhverv og som menneske. Det er meget mere motiverende. Og det, hvad landbruget allerede leverer i CO2-regnskabet, jamen det er jo bioenergier til kraftvarmeværker, det er halmen fra marken, det er flis, det er vindkraft, det står på landmandens jord, det er solenergi, det står på landmandens jord. Mange af de ting bliver ikke krediteret landbruget, men krediteret industrien. Hvis vi blev krediteret det, hvad det kommer fra landbruget og fra fødevareklyngen, så var det nok ikke sådan i lommeregneren mig 20%, men så var vi måske allerede på 10%, og så var nullet og nuludledningen inden for rækkevidde. Og det skal vi nok nå med nye teknologier. Tag det helt roligt. Men gulerod, ja. Johan? Ja, altså for det første det der omkring kernekraft. Altså der vil jeg nok sige, ikke også selv Tyskland, ikke også, de har besluttet sig for, at de vil cancel alt, hvad det hedder kernekraft. Ja, det er også fremmedøjeligt. Og når jeg tænker på, hvad der er sket, i Japan lige for nylig, ja. Jamen, det var Pernille, der nævnte kernekraft også lige før, ikke også, så vil jeg nok sige, så kan jeg da blive dybt bekymret, ikke også, for hvad der kunne ske i Danmark, hvis det samme skete her. Hvis man forsker kernekraft. Men omkring pesticider og så videre, det jeg siger, det er, jamen det er netop lige præcis her, hvor at vi skal støtte offentlige virksomheder. Vi skal støtte dem, der går ind og forsker i det her. Og det foregår ved, at man fra statens side lægger penge ud til støtte og forskning. Så på den måde, så får alle de private erhverv, de lever i udstrakt grad af, hvad man inden for staten går ud og så støtter i forskning. Så den forskning, som det erhvervene de får glæde af, jamen det er sådan set kommet, fordi vi via vores skatter sørger for, at der kommer midler ud til forskning. Men det er rigtigt forstået, at du mener stadig ikke, at man skal kunne forske i Danmark i kernekraft,
med støtte fra offentlige midler. Jeg mener ikke, man skal støtte kernekraft. Vi tager lige forskning Lene, for det var venstrefløjen, der blev spurgt til de her spørgsmål. Så Lene. Jamen altså, jeg mener jo bare grundlæggende, at man skal reducere den pesticidudledning, man laver, især tæt på vores grundvand og især tæt på vores vandløb, fordi det skader så meget mere i miljøet. Ja. Godt. Det er jo til det næste udledning. Okay. Så kan man jo spørge sig selv, nu er Dansk Folkeparti... Jamen du skal ikke spørge dig selv, du skal spørge en af dem deroppe. Da Dansk Folkeparti ikke er repræsenteret her i dag, så bliver det lidt svært at spørge ind til dem. Og der er en socialdemokrat. De har næsten det samme. Jamen, du var her sidste, der var en Dansk Folkeparti-mand. De har jo brugt 25 år på at afskære flygtningeproblematikken. Godt hjulpen af socialdemokrater og længere ude på venstrefløjen. Skal vi bruge 25 år mere på det, eller hvad vil I nye? Hvem vil starte? Jeg starter jo gerne. Altså, vi du får hende lige lov, så. Du har lige snakket masser af tid. Men... Så holder min mund. Lige med. Ja, lige præcis på det område, ikke også, så har du jo også bemærket, ikke også, at vi jo i den grad, ikke også, har, efter vi har fået vores nye formand, Mette Frederiksen, så har vi jo ændret lige præcis politik på det område. Der skal ikke gå fem. Og man skal hele tiden huske, vi skal dele det op og sige, hvad er flygtninger og hvad er migranter? Så vi skal hele tiden kigge på, hvor er det hen? Så det er den her vej, vi skal diskutere, fordi der kommer rigtig mange herop, som ikke er flygtninge. De er migranter, og de ønsker at komme herop, fordi de ikke har det godt nok derhjemme. Og det er ikke noget, der kan fortænke dem i. Hvis jeg var, altså jeg har boet dernede i 2,5 år, og jeg kan godt sige dig, der er ingen, der ønsker at flytte fra det sted, hvor de bor. Hvis de bare kan spørgsmål, se fremtiden. Det gik konkret på, om du så der skal ikke gå 25. Jamen, der skal gøres mere. Vi har kommet med det forslag om, at vi skal lave Marshallhjælp, eller noget, der ligner Marshallhjælpen i forhold til Afrika. Vi skal gå ned og se, hvordan kan vi hjælpe dem? Og vi skal have nogle af de der totalt uretfærdige regler, der er omkring EU. Da vi boede dernede, der kunne jeg gå ind i et supermarked i Nairobi og købe dansk produceret sukkerroesukker billigere end lokalt produceret rørsukker. Det er bare ikke i orden, at vi laver nogle regler, som gør, at vi kan eksportere nogle varer, så de bliver billigere for de lokale. De kunne gå ud og så tænde ild til deres sukkerrørsmarker. Det er da ikke i orden. Den mand, han stod fattigere efterfølgende, end han gjorde den dag, hvor... Men nu holder vi os lige helt konkret til udlændingspolitikken i Danmark. Pernille? Jamen altså, der er vist ikke nogen, der er i tvivl om, at vi jo har tre ufravigelige krav til enhver, der ønsker vores opbakning til at danne regering. Jamen, nævn hun ikke, hun er enig med dig nu. Er I ikke enige? Nej, det er vi ikke. Det er asylstop, og det er et krav om, at udlændingen skal forsørge sig selv, og at alle udlændinge, som opholder sig i Danmark, naturligvis skal overholde vores lovgivning. Kriminelle skal ud konsekvent efter første dom. Når jeg hører Socialdemokratiet sige, at vi skal skelne mellem migranter og flygtninge, så lyder det jo egentlig rigtigt nok. Dilemmaet er bare, at der er ikke en eneste af dem, der er kommet hertil, som er reelle flygtninge. For vi har ikke nogen direkte ruter til de flygtningelande, og vi har heller ikke nogen grænser, der støder op til dem. Tyskland er altså stadig et sikkert land, så vi må de facto sige, at de mennesker, der kommer hertil, de er migranter. Hvad gør vi så med dem? Jamen, vi kan jo sige, at vi kan fortsætte, som vi plejer, og få mere af det samme. Eller også så kan vi sørge for, at vi udelukkende hjælper folk i nærområderne. Og det er jo det, der er Nye Borgerliges politik. Lad os sørge for, at vi hjælper der, hvor vi får mest ud af de penge, vi afsætter. Og lad os så også samtidig passe på Danmark og erkende, at der er kulturer, som er vanvittigt svære at integrere i det danske samfund, og som ikke tager vores værdier til sig. Det så som du fik et eller andet kald i halsen, da hun sagde det. Er du ikke enig? I Pernille Vermund? Ja. Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg bliver sådan lidt når man hører det. Altså, det er jo sådan, der er gået sådan en lavkagekonkurrence i at se, hvem der kan være aller hårdest for alle de mennesker, som har det rigtige at skide ude i verden. Og det er simpelthen ikke værdigt for et land som Danmark. Vi er et rigt land. Vi kan sagtens tage imod kvoteflygtninge, og vi kan godt integrere mennesker. Det har vi jo set mange, mange tilfælde af, vi har. Vi har masser af udlændinge, der bor i Danmark, som med muslimsk baggrund, som er integreret, som arbejder, som bidrager til det danske samfund. Jeg forstår ikke, hvorfor man skal lave en kæmpe generalisering af dem, og så de mennesker, som... Så der kommer nogen op og begår kriminalitet, det er godt. Men hvorfor skal de skæres over samme kamp? Det forstår jeg simpelthen ikke. Men det er fordi, du siger, at vi er et rigt land, vi har råd, vi har masser af råd. Jeg synes jo, at særligt på venstrefløjen, som bryster sig af at være humanister og solidariske, at det er bizart, at man fastholder en politik, hvor man hjælper de få, stærke, typisk unge mænd, som har råd til og kræfter til at komme hele vejen herop, på bekostning af de mange, der sidder tilbage i nærområderne. For det er jo konsekvensen af den politik, der bliver ført nu. Det er de ældre, det er kvinderne, og det er børnene, der sidder tilbage i nærområderne.
og så forgylder man de få, der kommer herop, fordi det føles godt i maven, og så kan man gå rundt og pusse sin glorie. Lad os nu erkende, at uanset om man afsætter så mange penge, som Enhedslisten vil afsætte, eller man afsætter så mange penge, som DF vil afsætte, eller få penge, som DF vil afsætte, jamen så vil de penge være bedst brugt i nærområderne, og det vil også være den bedste måde at passe på Danmark på. I forhold til at generalisere, så må vi jo bare sige, at når udgiften 2015, som er det sidste tal, vi havde, eller sidste år, vi havde tal på, var 36 milliarder til ikke-vestlige indvandrere, altså 36 milliarder, så synes jeg også, det er lidt vildt, at man kan stå som fortaler for et venstreorienteret parti og sige, at det er helt i orden, at vi skal blive ved med at betale så stor en andel af vores skatter og afgifter til folk, der ikke bidrager positivt. Så må Mogens lige lov, for han skrev masser ned. Ja. For lidt siden, der var vi fattige og fattige børn, og nu er vi pludselig blevet rige. Det er jo fint. Og så den der med ufravillige krav, at enten eller, og der skal vi jo så have flere træer plantet rundt omkring Christiansborg, for det er, at deres, de er optagende af Liberal Alliance. Den skal du nuancere. Ja, det er de kommet ned, men ja. Så kravler de op til jul igen. Pernille, der skal du prøve at moderere den smule, for det kunne være givende for mange. Men så kunne man lige godt stemme, som man ja, plejer. Men, så får vi jo ikke løst problemerne. Pernille, har han ikke ret? Nej, jeg hedder Stefan. Pernille, du nævnte for noget tid siden de her 36 milliarder, som det koster samfundet at have de her indvandrere. Men den samme undersøgelse fra Finanstilsynet, som du nævner, den viser faktisk også, at indvandrere i højere grad positivt kommer i job, end danskere gør. Altså, der er flere af dem, der rykker sig fremad. Ikke flere end danskere, men udviklingen går hurtigere i den positive retning, end den gør for danskere. Hvad betyder det for det, du siger om, at det bliver værre og værre? For det er jo det modsatte, Finanstilsynet siger. Ja, men hvis der, det er jo sådan en sjov matematisk forståelse. Altså, hvis der starter med at være en, og der så er to, så er det jo en fordobling. Så det er klart, at jo færre der er i arbejde, jo mere, hvad skal man sige, jo mere stejl vil den kurve være, som man oplever. Virkeligheden er, at vi... Jo, sådan er matematik. Det er jo det, du siger. Du erkender, at der er en massiv underrepræsentation på arbejdsmarkedet blandt ikke-vestlige indvandrere og efterkommere. Og det her, der bliver vi nødt til at holde fast i, det er ikke de østasiatiske lande, der er problemer med. Det er ikke vietnamesere og kinesere og filippiner og thaier. Det er de mennesker, der kommer fra de muslimske lande, både første generation og i endnu værre grad anden generation. Så kan det godt være, at når vi ser den samlede, hvad skal man sige, stigning i det her, at fordi der har været et meget lavt udgangspunkt, så ser det voldsomt flot ud. Det ændrer ikke ved, at udgiften år for år er steget. Udgiften år for år er steget, og det er ikke nok, at man bare tager sig et arbejde. For hvis man stadig vender vores værdier ryggen, hvor er vi så? Lene først, og så Mogens. Jeg har fuldstændig glemt, hvad jeg vil sige. Jeg tænker bare, vi bliver simpelthen også bare nødt til at have en overvejelse omkring de mennesker, der så kommer herop og får en integrationsydelse. Det er jo en fattigdomsydelse, og det er mennesker, som allerede som udgangspunkt starter et sted, som er lavere, hvis man kan sige det på den måde, end alle os andre. Og plus så bliver vi også nødt til at kigge på alle de positive historier, der er. Flere indvandrerpiger kommer jo igennem deres uddannelser nu, end der har gjort tidligere. Og det er da kæmpe positivt for vores samfund. Og hvad gør vi med alle dem, som er med til at bidrage til det offentlige? Og til vores velfærdssamfund. Er det bare nogen, vi skal snakke om på samme måde, som vi snakker lige nu om alle de mange mennesker, som kommer op for at ødelægge vores værdier og ødelægge vores samfund? Det synes jeg bestemt ikke er en værdig måde at tale om mennesker på. Jeg kan høre på Mogens. Jeg kan også høre på dig, Mogens. Du var lidt enig med hende, eller er det helt forkert hørt? Nej, det er ikke forkert hørt. Jeg så egentlig ingenting. Tak. Den der sidste gang, jeg lå på operationsbordet, der kom det en mand hen til mig og sige, det skal nok gå med en vis accent, som var ærlig i det, hvad Pernille snakker. Hvis han ikke har været, jamen, så har jeg nok ikke fået den hjælp, jeg skulle have. Så det er lidt svært at... Du siger, han var fra Sjælland? Nej. Nu sagde du det som Pernille snakker. Han har sådan en rigtig mørk glød. Okay. Han har en mørk glød. Okay. Og ja, det passer, han kan så blive fra Sjælland. Det tror jeg nu. Men det er lidt svært bare at sige, at alle er sådan, og ingen er det andet. Det er nok så meget det nuance i det, at det kan vi jo bruge hele aftenen på at diskutere. Men det der med, at det er uværdigt, det kan jeg godt følge et eller andet sted, at vi skal passe på, at vi ikke glider over i uværdigheden. Fordi at asylcenter her i Sønderborg, der kendte jeg en, vores søn, han arbejdede der,
Og der kom det en mand hen i passende alder, det vil sige som mig selv, og spørger om to plaster, til, hvor man tænker, de skal rundt om fingre. Men, og så spørger han, hvad skal du bruge dem til? Ja, det var til de to klemmærker på lårene fra plus- og minuspolen. Altså fra tortur. Og han spurgte kun om to plaster. Og hvis vi også skal bare sige, pyt væk med dig, så har vi mistet vores integritet et eller andet sted. Så ville jeg egentlig have det dårligt, når jeg skal sove her i nat. Må jeg bare lige sige to ting? Vi tager lige Pernille og tager hen i, og så skal vi videre til næste emne. Der er jo ikke nogen, der siger, at alle ikke integrerer sig, og at der ikke er nogen, der integrerer sig. Det vi siger, det er, når man laver politik, så bliver man nødt til at se generaliserende på tingene. Vi er ikke sagsbehandlere, vi bliver nødt til at lave ensartede regler for alle. Og når vi kan se, at den politik, der bliver ført, skader vores samfund, når vi kan se, at udgifterne stiger år for år, så bliver vi nødt til at gøre det på en anden måde. Så kan man ikke fortsætte med at gøre mere af det samme. Mm. Når vi så taler manden med plastrene, så bliver jeg bare nødt til at sige, hvor er det kynisk, at vi fører en politik, hvor der kun er råd til plaster til én mand, i stedet for til de 10, som vi kunne have hjulpet i nærområderne. Det er jo det. Altså, det er så nemt at fremhæve den ene, som man sådan, så kan man pudse sin glorie, fordi han er tæt på. Ham kan vi vise frem. Hør her. Det føles måske ikke så godt i maven, når man sender pengene afsted, og vi ved, at vi dernede kan hjælpe mange, og vi ikke kan se dem. Men det er det, der virker. Ja, så lige hen i, og så slutter vi op på anden op. Jeg vil bare så helt kort sige, dem, der er heroppe, dem skal vi behandle ordentligt. Vi snakker lidt højere, så vi er nogen. Vi bliver simpelthen, dem, der er heroppe, vi skal behandle dem ordentligt, og så skal der være loft over dem, der kommer ind, så vi får styr på de ting, der er. Du må have et forslag med 0. Jamen, det er det, jeg siger. Det kommer jeg så ikke til at blive enige om. Nej. Så den vej rundt, vi har stadigvæk nogen, der skal ind, og vi skal finde ud af, hvor mange er det. Ja, det var det sidste emne. Så har vi det sidste, det er sundhed og herunder strukturændringer, altså om vi skal have regioner og ikke regioner. Regioner. Er der nogen fra publikum, der har et spørgsmål til omkring sundhed? Hvis ikke, så vil jeg godt høre, om vil de nedlægge religionerne alle sammen? Eller nej, vil I ikke? Slet ikke. Ja? Nej, på ingen måde. Hvorfor ikke? Hvis man kigger på det sundhedsudspil, som Lars Løkke er kommet med, så er det i min optik udemokratisk, fordi det går ind og tager det lag væk, som når vi stemmer til vores regionsråd. Plus det laver en kæmpe regning til kommunerne, fordi nu skal de både håndtere de syge ældre og hele den behandling, der er i det, plus blandt andet transportområdet. Så det bliver igen sådan noget med, at de rige kommuner, der er det fint at være syg, og de fattige kommuner, de har måske ikke råd til den sundhed, som den her reform den ligger op til. Det er du vel enig i? Altså, der er delvis enig, eller Lars, jeg er enig i, at det her, det er simpelthen en centralisering igen. Først så starter Løkke med at så centralisere ved at så sige, at man nedlægger amterne, og så laver man regionerne, og så alt, hvad det hedder økonomi, det bliver lagt ind, og så er det kun staten. Regionerne kan ikke selv opkræve nogen som helst form for økonomi, det kunne amterne trods alt før. Nu kommer så den næste led, det er, at man fjerner hele den demokratiske lag, og jeg kan ikke se, hvordan tre, som det er nu, det led, det bliver mindre, hvad skal man sige, administrativt tungt, og så have fem led, som det er det, der kommer. Samtidig er det sådan, at han siger, at han freder de 21 akutsygehus. Det er helt fint nok. Men hvad med de sygehus, som ligger ude i landet? Hvad med for eksempel Tønder sygehus? Den har han ikke fredet, så den forsvinder jo nok. Så hele vejen rundt, så er det der, hvor jeg siger, og den regionalpolitiker, der sidder der, jeg kan jo gå hen og så prikke ham på skuldrene, eller hen på skuldrene og sige, ved du hvad, det her, I laver i regionerne, det er ikke godt nok. Jeg forventer noget andet. Vedkommende er afhængig af mit kryds. Men jeg garanterer med, at hvis man ringer til Danmarks sundhedsvæsen, som det kommer til at hedde, så er den telefonsvar, jeg får, der er pisse ligeglad med, hvor jeg sætter mit kryds. Det er bare ikke i orden. Jeg skal bare lige høre en ting, Mogens. I forbindelse med det her sundhedsarbejde og det, hvis I vil have det ud til borgerne og alt muligt, nu har man jo gjort det samme med skatteområdet. Det er jo ikke gået så godt. Jeg tror, det bliver bedre, med, når man gør det med IT-området inden for sundhed. Det er det jo et særligt stor sandsynlighed for, at det sker, hvis du spørger. Så ikke bedre beholde det, man har? Det kunne man vel få anledning i, dog. Jeg ved, at den analyse, at vi bør gøre noget i sundhedsvæsenet, det nedbryder barriere og kassetænkning mellem praktiserende læge, sygehuset og den kommunale del. Den er alle partier et eller andet sted enige i, at det er et problem.
Det, man så skilles i, det er, hvordan man så løser det problem. Og der er jeg meget enig med den demokratiske underskud, det giver, og udfordringen derved, at vi skal have fundet en måde, hvorpå vi stadigvæk kan prikke en på skulderen lokalt og sige, det her, det er ikke godt nok, det kunne være bedre. Og hvad det er, altså, hvor det er en, der er ansvarlig, for det er, at jeg er træt af de der gyldne håndtryk, hvad vi ser i de her bestyrelser, hvad det bliver udpeget og så videre. Og hvis de så ikke duer, ja, hvordan kommer man af med dem? Det er ved det gyldne håndtryk, og det er jeg træt af. Så den demokratiske nøgle, den skal findes et eller andet sted, og de tre lag kontra fem lag styring, den skal også ses på. Det er ikke godt nok, og den får ikke mit tryk på knap. Det gør den altså ikke, for det er ikke godt nok. Det må kunne findes, når det er bedre. Men analysen, at det skal ske et eller andet, det gør det bedre. For man har jo fredagspillen, man får på sygehuset, og så ned med den, så kan du komme i hjemmeplejen og til kommunens kasse og få weekenden der, og så bliver du genindlagt på mandag. Den duer ikke. Jamen, vi vil gerne nedlægge regionerne. For mig og for os er regionerne overhovedet ikke decentrale og lokale. Regionerne er så langt væk fra borgerne, at det overhovedet ikke giver mening at tale om, at det her er hvad skal man sige, lokaldemokrati. Vi ser rigtig gerne, at alt det, som er borgernært, at det kommer ud så tæt på borgerne som muligt. Vi ser også rigtig gerne, at man får endnu mere fokus på, end der er i det oplæg, der er til sundhedsreformen, på den faglige viden, som er ude på de enkelte institutioner. Og så ser vi gerne, at alt det specialiserede, det ligger i staten. Jeg tror, at de fleste danskere er villige til at rejse 3-4 timer til det bedste sygehus, hvis man skal have en hjerteoperation eller en hofteoperation eller andet. Fordi der står de hver dag og laver det samme, og man er ikke bange for, at det her det er kun noget, der bliver lavet en gang hver 14. dag. Endeligt så er det afgørende for os, og det er jo en del af vores decentralisering, at pengene i langt højere grad end i dag følger borgerne. Det betyder, at når vi skal benytte eksempelvis sygehuse, men også skoler, daginstitutioner osv., jamen så kan vi stemme med fødderne. Så vi ikke længere er i en situation, hvor det er politikerne, der skal bestemme, om det er det ene eller det andet sygehus, der skal overleve, men hvor vi kan sørge for, at der er en konkurrence mellem de forskellige enheder, og at der er et sundt og innovativt fagligt miljø de forskellige steder, at man ikke står som læge eller som sygeplejerske og skal dikteres i et sådan et overordnet system, som er indrettet af politikere, som faktisk ikke har viden om, hvad der foregår ude i de forskellige sygehuse og institutioner. Henne i først, og så Lene, og så Mons. Altså, der er det, jeg tænker ikke også. Hvordan forestiller du dig, at bestyrelser, der er udpeget af ministre, der sidder inde på Christiansborg, ved mere om, hvordan sygehusvæsenet skal ud, se ud her i Sydjylland? Jamen, det forstår jeg heller ikke. Jamen, det er da det, der kommer til. Det er da det, der kommer til. Så det er da det, du hører, du lægger op i. Det er Venstres udspil. Det er Venstres udspil, og det er derfor, jeg siger, vi ser gerne, at i stedet for det, som ligger i udspillet i dag, at vi flytter ansvaret ud til... Vi flytter ansvaret i langt højere grad ud til de fagpersoner, der er derude, som har viden, som har erfaringer, som er dem, der står med fingrene nede i bolledejen i hverdagen. Det er du ikke enig i, vel? Jamen, jeg står der og tænker mig selv, hvorfor undvære det politiske led? Det led, som sørger for, at det demokrati, vi står for i Danmark, det fungerer. Sørger for, at jeg som borger kan sige, hvor... Synes du, regionerne fungerer godt i dag? Ja, det synes jeg faktisk. Jeg synes, at det fungerer endnu bedre, end det har gjort, og det stille og roligt bliver bedre. Der, hvor jeg tænker selv, hvis vi nu tager bare en ting som pension og udbetaling af børnepenge og den slags ting, det foregår videre ATP. Det er en privat virksomhed, der har overtaget fra kommunerne. Når jeg står som, eller nogen står som pensionister, så banker på døren ned ved ATP, ikke også, fordi jeg gerne vil snakke med en person. Det kan ikke lade sig gøre. Hvad er det med regionerne at gøre? Det har det med regionerne sundhed, at gøre, at altså, når det bliver flyttet ud til private, så er der ingen, der står til ansvar. Telefonsvaren er skide ligeglad med, hvor jeg sætter min kryds. Det er den lokalt valgte politiker ikke. Men det er jo fordi pengene ikke følger borgerne. Og det er derfor, det er fuldstændig afgørende, at hvis pengene følger borgerne, så er der ikke nogen penge i kassen. Jeg tror, vi har lige et spørgsmål, så må I snakke videre bagefter. Ja. Og det spørgsmål, jeg har, det er... Smir dit navn igen. Jens Bunker, det handler ikke så meget om struktur og reformer. Det handler om, at en af de største udfordringer, vi kan se, vi har på sundhedsområdet, det er trivsel. Vi kan se, der kommer rapporter i forhold til børn og unge, og det er ikke en ganske forhold, hvor mange børn man ser, der har et trivselsproblem. Så mit spørgsmål til jer, uafhængig af reform eller struktur, det er,
hvad vil være det vigtigste for jer at gøre i forhold til at dæmme op for de stadig flere trivselsrelaterede udfordringer, som vores børn og unge de oplever? Lene, vil du ikke lægge ud? Det kan jeg sagtens. Jamen altså, en af de store spørgsmål i forhold til børns trivsel, det er jo blandt andet, har de nogle forældre, der har en god økonomi? Har de en skole, hvor de har det godt? Og har de en institution, hvor de bliver taget af deres pædagoger? Og lige nu der ser vi jo bare rigtig, rigtig mange, blandt andet børnehaver og vuggestuer, hvor pædagogerne har alt for travlt, og de har alt for mange børn. Og det gør helt klart noget ved børns trivsel. Vi ser skoler, hvor der ikke er kompetente... Vi ser skoler, der bliver lukket, hvor der ikke er mulighed for at have en lokal skole. Og det er jo også noget, der gør noget ved børns trivsel. Vi skal have en lidt hurtig runde den her gang, fordi tiden er længere udløbet. Det kan blive meget hurtigt. Jamen, hvis vi skal have mere trivsel, så skal vi egentlig bare slukke for Facebook og Twitter. Så i hvert fald så sådan i... Dem på en skærm, vi slukker nu. For de unge mennesker, der er det en utrolig hurtig verden, de lever i forhold til dengang, vi skulle bygge en hul op i et træ og få en hammer lidt over fingre. Der var det egentlig den største udfordring. Så flere pædagoger og flere og flere ressourcer for at fikse det, det er måske ikke lige den lette måde. Det er jo verden, vi lever i. Det er hurtigt og næsten ikke til at følge med i, hvis man er det unge menneske, det skal være perfekt. Så vi skal highlighte, at det er okay ikke at være helt perfekt. Godt. Vi tager meget kort til de sidste tre, og så er det slut. Man skal lige tænke på, at dengang jeg havde mine børn i børnehave, der var der altså næsten dobbelt så mange pædagoger til at passe dem, som der er i dag. Det i sig selv giver jo et kæmpe problem for de stakkels børn. Når jeg kan høre, at der er børn, der kan være i vuggestue og børnehave, og ikke få voksenkontakt i løbet af en dag, så bliver jeg da dybt, dybt bekymret. Det, der er så super, super vigtigt for et barn, det er der netop den her kontakt, at man hele tiden føler sig set og hørt. Hvis den forsvinder, og det gør den jo, hvis det er sådan, at der ikke er ressourcer nok i vores vuggestuer og børnehaver. Jeg er da dybt bekymret, når jeg kan aflevere mit barnebarn i en børnehave, hvor der er én pædagog, og så tæsker der ellers 15 børn rundt omkring, og hun er alene. Så har jeg da skide dårlig samvittighed over at tage på arbejde. Hvad må moren så ikke have, som går der hver dag og skal aflevere? Hold da op. Vi skal lige have... Må jeg bare svare på den? Ja. De bedste til at sikre børns trivsel, det er jo forældrene. Ja. Det er familien. Og når vi skaber et samfund, hvor vi skal løbe hurtigere og hurtigere, hvor høje skatter og afgifter betyder, at vi løber rundt i det her velfærdshamsterhjul, og alle sammen er hårdt spændt for, hvor man ikke har råd til i de år, hvor børnene er små, eller måske de år, hvor man har en syg eller døende forældre eller ægtefælle, at tage noget tid ud, hvor det faktisk er de mest velhavende for ondt at gøre det, men så har vi et problem. Så lad os nu sørge for, at vi, og der har vi altså tilbage igen til en mere borgerlig dagsorden, får sænket skatter og afgifter, så vi i langt højere grad selv bestemmer over vores egen økonomi, og så vi i de år, hvor børnene er små, har mulighed for at gå på nedsat tid. Og Måns, han slutter lige af nu. Og ved I hvad, dengang jeg skulle have gavn i børnehave, der var det slet ingen børnehave til. Nej, det var ingen pædagoger til, og det gik også. Okay. Jeg siger mange tak til jer alle sammen. Ja, tak. Og tak til jer, fordi I var så spørgeløsne. I fik det så ikke alle sammen lov at stille spørgsmål, men det er svært, når de snakker så længe, så... I må give dem et spørgsmål bagefter, så. Tak for i dag. Ja, selv tak. Tak for. Tak for det.